hvor det er sprunget under aftensmad. Hun er aftensmad. Nu har vi fået lidt over. Ja, når jeg kun glemmer det. Det er super, der jo. Det er... Skal du gå med det her? Ja. Skal du gå med det her? Det er fremstillet til kumpel. Der er masser af plads til at komme ud. Så er det ikke noget venligt skuld. Ja, det er rigtig nok. Det er rigtig nok. Det er ikke bare sådan noget hårdt. Det er for vildt nu. Hvorfor var det? Det er sådan ud på Ronny Vind ude i Ribe, der skulle lige være smart og få folk ud over ryggen i nogle stol og fra sengen, så rulle ned i stol, og så rulle af stol og så ned i gulvet, så baller jeg bare alle benene i gulvet. Nøj! Jeg tænkte, jeg forstår det, jeg undskyld. Kan du holde der, Kapten? Jeg kastet med kamera, ramte lige kanten, så det op, fuldt dem lundt ned igen. Nå. Ja. Det var det. Fik du taget billeder? Nej. Det kan bare lære at lave elektronik, der kan